Det er min mappe, det er min samling, jeg gerne vil vise, så vi har guldkortene først. Det tog lang tid at få, synes jeg. Men så har vi også de her kort, så har vi også nogle kort herom. Et Radiant-kort, meget fedt. Så har vi de 2 kort her, vi mangler bare et stop, nummer 1. Så har vi også nogle VMAX. Nogle kort her, et til VMAX, så har vi Kangaskhan. Og Greninja, som vi har, og Lugia og Unknown. Og Charizard, og en Tyranitar, og en Charizard, og en Mewtwo, og en Garchomp, og så har vi stikort her. Jeg synes, det er meget fedt. Okay. De særkort, så har vi mine 2 yndlingskort, men det synes jeg er et yndlingskort. Det er Rainbow Rayquaza. Nej, ikke Rayquaza, Eternatus. Ja, så har vi et til Eternatus. Ja, på japansk. Nej, det ikke. Så har jeg de kort her. Så har vi også nogle kort her til japansk, som vi har, og de Draco, og Raichu, og Mew, og Pikachu. Men ikke de kan se der står, fordi det er på japansk, og Gyarados og Koraidon. Ja, og de Draco, og Raichu, og så Root. Så har vi det her kort. Og jeg har billedet det over på min skole, og det her kort har billedet på min skole. Jeg byggede det på en dag, der var onsdag. Det var sidste onsdag. Ja, så har vi Eevee. Og nogle kort her. Og nogle kort her. Det er mit yndlingskort af alle kort, synes jeg. Det her kort. Ingen af mine kort her i min samling med fake. Ingen af dem. Så har vi nogle kort her. Seje kort, og regnbue. Shiny og shiny. Ja. Og den sidste side har vi nogle trænerkort og et Pokémon-kort. Nummer 1. Den er guld, den har 3 guldstjerner, det synes jeg er meget sejt. 2. Og det er Radiant, og det er sjældent. 3. Nej, 1 faktisk. Det er det aller sejeste. Og så med Rhydon på nummer 2, så den på nummer, og så den på nummer 3. Og fordi den er regnbue. Mega fedt. Det var Pirgonatorens Pokémon samling med de sjældne kort. Vi ses igen i næste video. Hej hej.